Her kommer en kort præsentation af, hvad Globale Gymnasier er og står for. Globale Gymnasier uddanner og inspirerer lærere og elever ved de danske ungdomsuddannelser til at blive aktive globale medborgere. Og det gør vi, fordi der står i gymnasiets formålsparagraf, at man efter man har gået i gymnasiet, skal kunne medvirke i et demokratisk samfund, og man skal have en forståelse for de europæiske og globale perspektiver. Den måde, vi gør det på, det er ved at arbejde med virkelige problemstillinger og virkelige mennesker. Vi har 4 søjler. Det er globalisering. Det handler om, at omdrejningspunktet for al undervisning skal være en global tematik. Det skal ikke være noget, som kun er relevant i den lokale kontekst, men også noget, som har et globalt perspektiv. Derudover så skal undervisningen opbygges omkring partnerskaber. Det kan være partnerskaber med andre skoler, med virksomheder eller med organisationer. Og det er en måde ligesom at gøre de udfordringer og problemstillinger, som man arbejder med i undervisningen, til virkelige, og ikke bare nogen, som lærerne har fundet på. Så skal det være innovation, fordi at den innovative måde at arbejde på er sjov, og fordi at det inddrager eleverne, og at det ligesom har det her aspekt af, at man skal kunne handle og komme op med løsninger, og det tror vi er rigtig godt for mennesker at kunne i dagens samfund. Og så er det IT og kommunikation, fordi det er 2 ting, som det er ret godt at have styr på, hvis man gerne vil klare sig bare nogenlunde i det samfund, vi har i dag. Helt konkret, der betyder det, at vi arbejder med partnerskaber, og et eksempel på et partnerskab kunne være det, som Langkær Gymnasier har haft sammen med en skole i Pakistan, hvor de arbejdede med temaet Scenes and Sounds of My City. Så udvikler vi undervisningsforløb, og et eksempel på det kunne være Københavns Åbne Gymnasium, som udviklede et forløb omkring trafficking, hvor at eleverne var på gaden og lavede en kampagne. Så er det videreuddannelse af lærere og elever, og et eksempel på det kunne være det kursus, som nogle lærere har været på, hvor at de arbejdede med, hvordan de kunne styrke det online samarbejde lærere imellem. Og så har vi en række elevgrupper på alle de globale gymnasier, som laver projekter uden for undervisningen med et globalt fokus, sådan så det ikke bare er inde i undervisningen, vi tænker globalt, men også i hele vores gymnasieliv. Og så har vi en række kraftcentre, eller er i gang med at opbygge en række kraftcentre ude i verden, blandt andet i Egypten, Indien, Kenya, Kina, Mexico og Brasilien, som ligesom skal være steder, hvor at vi har nogle etablerede partnerskaber med skoler, med virksomheder, med organisationer, og hvor eleverne nemt kan tage på studietur til, fordi der allerede er etableret en hel masse kontakt og netværk. Det her, det globale gymnasiers logo. Det er et JPEG-format, og det er det eneste format, der findes. Det er lavet af en elev. Det her, det globale gymnasiers hjemmeside. Den bliver spammet meget hele tiden, og den er lavet i et design, som vi ikke rigtig kan pille ved. Og det her, det globale gymnasiers nyhedsbrev. Det bliver lavet i Mailchimp, og det er egentlig bare bygget op omkring den information, som vi har i logoet omkring farver og skrifttyper. Så I kan godt se, at globale gymnasier har brug for en ny visuel profil. Og det er her, derfor vi er kommet til jer. Men lad os først lige se på, hvem globale gymnasier kommunikerer med. Globale gymnasier vil generelt rigtig gerne spørge folk, hvordan kan du gøre gymnasielivet og gymnasieundervisningen mere globalt orienteret og virkelighedsnær. Og det er den information, vi gerne vil give til folk. Man kan sige, at vi har 3 målgrupper. Vi har lærerne, som vi kommunikerer med, eleverne, og så har vi folk inden for det felt, som vi kalder global undervisning. Lærerne, de skal have noget information omkring undervisningsforløb, inspiration til undervisningsforløb, men også en mulighed for at dele de undervisningsforløb, de har lavet. Så skal de have inspiration til studieture og hvordan de kan opbygge partnerskaber, og så skal de selvfølgelig også have, en viden om de muligheder, de har for at blive videreuddannet og komme på kursus inden for global undervisning. Eleverne, de skal have inspiration til de projekter, de kan lave på deres skoler, og også, have mulighed for at dele de projekter, de allerede har lavet på deres skoler. Så skal de have information om, hvordan de kan opbygge partnerskaber, og hvordan de kan gøre studieturene mere globalt orienteret, hvordan de kan få indflydelse på deres studieture, og så selvfølgelig også om, hvilke kurser man kan komme på som elev. Og folk i feltet, de skal selvfølgelig have noget information om, hvad globale gymnasier er, hvad vores formål er, hvilke aktiviteter vi har, hvordan vi arbejder. Men så skal de også bare kunne få et indblik i, hvad global undervisning vil sige i praksis. Så man kan sige, all in all, der handler det om vidensdeling, erfaringsudveksling og inspiration. Det vi gerne vil have fra jer, det er 4 ting. Det er et logo. Det logo, der skal stå globale gymnasier.
Det skal findes i en sort version, en hvid version og en farvet version med og uden baggrundsfarve. Det skal findes i en horisontal version og en vertikal version. Og så skal det være i Illustrator-format og i PNG-format. I må selv bestemme, om der skal være en tagline og hvad den skal være. Og I må selv bestemme, hvad farverne skal være for nogen. Så vil vi gerne have en farvepalette. Den skal have 4-8 farver i smyk, RGB og hex-format. Og I må selv bestemme, hvilken kombination det skal være. Så skal vi have nogle skrifttyper. Og vi vil gerne have en skrifttype til overskrifter, til brødtekst og til online brug. Og skrifttyperne må rigtig gerne være gratis tilgængelige, og helst nogen, der er i de fleste skriveprogrammer. Hvilke skrifttyper det skal være, og om der skal bruges forskellige skrifttyper til forskellige dokumenttyper, det er op til jer. Men mest af alt, så vil vi rigtig gerne have et forslag til, hvordan vores nye website kan se ud, hvordan vores nyhedsbrev kan se ud, og hvordan vores Facebook-page kan se ud med den nye visuelle profil, som vi får. I må selv bestemme, om der skal være, eller hvilke målgrupper der skal være for de forskellige kanaler, vi kommunikerer igennem, og hvad de forskellige kanaler skal bruges til. Det skal bare være tydeligt, hvad I har tænkt. Så all in all, 4 ting. En logo, et farvepalet, skrifttyper og design templates. Tidsrammen for det her, det er, at lige nu, der får I udleveret casen. Undervejs, der kan I tage kontakt til mig, hvis I har nogle spørgsmål, eller til jeres lærer. Og den 18. december, der kommer jeg tilbage og ser præsentationen af de visuelle profiler. Til februar engang har Globale Gymnasier forhåbentlig en ny hjemmeside, som I har sat jeres præg på. Hvis I har nogle spørgsmål, så er jeg til stede i dag, og I kan finde casen med de rigtige krav og al den information, I skal bruge på det her link.